Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og jeg tror aldrig, jeg har været så frustreret over spillet før. Altså, legit, jeg er så tiltet over det at spille i PT. Vi leger med den der nye Mythic item, og den er sjov. Den kan jeg godt lide. Jeg havde lidt problem med at finde i starten, men jeg fandt ud af til sidst, hvordan jeg nogenlunde fandt den. Altså, tror jeg måske, jeg var oversvømmet til at starte med. Ej, nu. Men ting, der frustrerer mig ved det her spil lige PT. SMG'er og den der A, at man bare holder i bund med. Og, altså, også når det sidder med third party, bare holder i bund. Det er forfærdeligt. Du kan ikke gøre noget. Du kan ikke bygge den af, medmindre du har det der metalvæg, som næsten ikke er nogen steder. Shotguns skader nada. De har buffet det lavet på dem en lille smule, men det er ikke nok overhovedet. Skillbase matchmaking generelt stadigvæk. Altså, det er forfærdeligt. Jeg kan ikke få nogen væg. Alle tager dem ved mig hele tiden. Og sådan en anden ting, der jeg først fandt ud af sådan rigtig i dag, som faktisk var pis frustrerende. Træer. Det var bare blevet en ting, at det kan man ikke bygge ved. De store træer, som har været på mappet på det gamle map hele tiden. Hvis man er omkring det, så kan man ikke bygge. Og det har også fucket mig et par gange. Generelt bare en forfærdelig dag, udover lige den der item, det var sjovt at bruge. Men ja, det er tilten at spille i PC meget, og det kan også gøre, at det er mig, der er en dårlig taber. Men jeg har set mange, også professionelle brokser, rigtig meget over, hvordan det er lige nu. Og det, ja, så ved man også godt, at det er slemt. Så lige PT. Men når der kommer noget nyt, så tror jeg, at jeg kommer til at spille noget creative maps eller sådan noget. Så hvis jeg har nogle idéer til det, så må I godt skrive noget ned i kommentarerne, fordi altså, der kan jeg ikke tilte på samme måde. Altså, hvis der er nogen, der er frisk på nogen. Altså, hvis nu finder nogen, at det for Pondo for eksempel, der er frisk på noget duo eller noget trio eller squat, så kan jeg spille med dem. Fordi det er ikke lige så slemt. Men solo, det er virkelig forfærdeligt PT. Altså, jeg får så stramt overspillet, det er helt vildt. Så ja, indtil de gør noget ved shotguns eller SMG'er, så tror jeg, det bliver lidt smart lidt solo fra min side af, men der kommer et nyt item eller et eller andet. Og nu ved jeg godt, har jeg siddet og snakket en masse og sådan ting, men jeg vil bare lige sige min mening omkring det. Fordi jeg er mega hype på stadigvæk med den nye sæson. Så det er mega fedt, og et nyt map, og det er et spændende map, men der er bare nogle ting, der skal fixes. Altså, det fungerer ikke. Men hvis du på controller, hvis jeg spiller på controller, så tror jeg, jeg vil elske den her nye sæson, fordi det er så strong, man bare spam. Men når man spiller på en PC, og man ikke har aim assist, ja, det er bare ikke... Hvad synes I? Jeg har godt tænkt mig at skrive, jeg lige skrev ned i kommentarerne, hvad I synes om sådan generelt i PC. Og man skal også skrive, om I spiller på PC, eller om I spiller på controller. Ja, om I spiller på keyboard, mouse eller controller. Fordi jeg tror, det har meget at sige om, hvad man synes om i PC. Ja, men jeg har snakket meget, det ved jeg godt, og det er ked af. Men jeg skal bare lige ud med min mening omkring det hele. Så ja, lad os komme i gang med videoen. Okay, jeg har fundet sådan en kort over dem. Jeg ved ikke, hvor præcis den er. Jo, den er nok. Der er en del, virker det til. Og jeg tror, de er omkring sådan generelt. Der var de der edderkoppespind. Der er en del herinde selvfølgelig. Men også den andre sted, der kommer forbi nogle edderkoppespind, så tror jeg, de er i nærheden af dem. Du kan også læse, de har buffet den her en lille smule med den. Skulle vi skyde en lille smule hurtigere, så skulle de have ændret en lille smule ved den der Mark 7 rifle. Jeg ved ikke, hvad der er ændret. Det er bare sådan en lille hotfix, så det er ikke sådan noget voldsomt. De er ikke noget for SMG'en eller gjort shotgun sådan give mere damage eller noget. Men det er da et skridt i den rigtige retning, tænker jeg. Ja, der er webs her. Okay, så skulle de kunne spawn omkring. Men jeg kan høre skud, så jeg tror måske, det har... Nej, der har ikke været nogen her. Okay. Det vil også godt være, at det er længere oppe. At de er op deroppe. Jeg har ingen idé om, hvad fanden jeg kigger efter. Men jeg synes ikke, jeg kan finde noget. Ja, altså, det skulle være en form for taske. Og jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se nogen taske. Ja, yeah. Det kan også være, at jeg kigger forkert. Hvorfor man kan bygge omkring træer nu lige pludselig? Det er også en total feature. Okay. Det forstår jeg ikke, hvorfor de har tilføjet, at man pludselig ikke kan bygge omkring træer. Altså, hvorfor kan man ikke det? Det er meningen, at de skulle ændre det, så man kunne bygge over alt med de her dumme tager og sådan nogle ting. Nu er det flere steder, altså det er sådan midt. Så er det midt i en, ja. Altså jeg har flere gange bygget ind over et træ, hvor jeg så kan bygge. Altså hvad er det for noget? Okay, hvordan fanden har han åben bolden? Hvordan har han åben bolden i solo? Skal man være to? Hvorfor laver jeg? Jeg forstår ingenting. Det tror ikke, man kunne. Tæller det, hvis man får en af dem, der er ned til sig? Tæller det som en person? Det kan også godt være, at...
At der er større chance for, at han spawner inde ved det der daily bugle. For det er ligesom af hans sted, Spider-Man. Måske. Jeg tror, vi skal prøve at lande derinde. Er der nogen, er nogen af der ved, hvordan det der vault fungerer i solo? Fordi, ja, man, jeg er overhovedet klar med at kunne åbne dem. Men jeg, ja, jeg tror, det er det der, der er sket med. Jeg har aktiveret min del. Og man ikke behøver at være samtidig. Ellers er det fordi, det er talt, når den der NPC er været nede. Jeg tror mest på det første. Ja. Og 80. Okay. Hvordan gør jeg det? Jeg skal holde den inden, tror jeg. Okay. Og så bruger den et skud per gang. Det er min high ground. Okay. Ikke dumt. Man kan ikke skyde imens. Det er nok meget godt. Hvad nu hvis... Har jeg lyst til at teste, at man tager fall damage, når man har brugt dem? Nu har jeg lige fået fat i dem. Ej, gider ikke. Vi satte sig... Ja, det går, at det kommer til at komme og nakke på den tidspunkt. Det finder vi ud af. Det er nogle random fights, der, tror jeg. Det føles sjovt. Han launcher. He cracked. Der er sådan noget healing. Bang. Gør jeg her, Mads. Nå, det er fordi, det er lortet træ igen. Hvorfor er der træer, man ikke kan... Altså, jeg forstår det ikke. Okay, så må man ikke fight ind i skove mere. Altså, det er jo åndssvagt. Man skal lade mig lande over, hvor der er træer, I guess. Eller bare smadre dem. Men det er bare ikke altid, man lige har tid til, det er en fight. Fordi så går du og smadrer den. Og så de andre, de kan læse dig, mens du skal bruge tid på at smadre et træ. Altså, det er jo... Det er den her, for eksempel. Ja, okay. Jeg kan ikke bygge. Jeg kan heller ikke bygge. Jeg kan bygge. Det giver jo ingen mening. Den her ramp, den rører ikke træet. Det gør det måske på det her led. Men stadigvæk, altså hvorfor er træer lige... Ja. Jeg overvejer lige at kigge, om den er spawnet her igen. Fordi hvis den er det... Ja, så tager jeg den bare, og så løber jeg. Det kan man ikke. Okay. Tak for lagmanen. Du er så dig. Oh, fuck. Den er stadig rigtig sjov, den der. Holy shit. Okay, never mind med lagmanen så. Hvorfor er det den på... Var det SMG, han skulle... Eller var det AR'en? Det var SMG'en. Og så lige var han. Okay. Wait, what? Hvorfor er det, man bare kan læse igen væk med alt? Altså, det er også irriterende. Men det er virkelig, om de er 100% spawn rate herinde. Det kan også godt være, at jeg bare ikke kan finde dem de andre steder, og ikke ved præcis, hvor de er henne. Det er heller ikke usængeligt. Okay, de bugger også lidt, synes jeg. Jeg forstår ikke helt. Ja, så er vi her igen. Altså, fuck af! Hvorfor er det, den ikke connecter? Jeg forstår dem ikke heller. For nogle gange, der vil de connecte til alle andre... Jamen se, var det worth at gå ind og tage dem der? Nej, det var det ikke. Altså... Og så vil han læse igen. Altså, det er bare... Det er sådan... Domino-effekt af folk, der bliver læst af den der, og så læser han igen. Altså, den er åndssvag. Men så forlæmmes nu. For det gør man ikke. Super. Det kan også godt være, det var mig, der kan finde at bruge dem ordentligt. Men nogle gange, der gider de bare ikke lige connect, som jeg gerne vil have den. Men man kan godt se, jeg kan ikke connecte den til vejen. Det skal der ingenting. Det skal være et eller andet, der er oppe. Ja, det er kun de store træer. Det må man bare lige huske på, men det, jeg synes stadig, det er en frustrerende ting. Ej, det føles lidt mærkeligt, det vil jeg sige. Også lidt random. Der er en ekstra par. Dem kan jeg jo... Er der et telt? Der er et telt der. Ved du hvad? Som blev af... Hvor? De var lige her! Wait, what? Ja, nu kan jeg gøre sådan her. På dem her væg. Men ikke alt nødvendigt skulle før. Ja, gulvet kan man ikke. Okay.
fungerer meget godt, når der er træer. Hey, hej. Hvor er døren der? Shit. Yeah, selvfølgelig, selvfølgelig. Hvad fanden sker der? Okay, jeg tror ham, en han brugte en Spider-Man ting til at komme op til mig. Og den er åbenbart lydløs. Og så var de på hver side med hver deres SMG og bare sprayede. Jeg kunne ikke nå at sætte sådan væk. Og så kommer man over på ham her. Så sidder... Du. Jeg har også de der, altså... Ja. Skill-based matchmaking, fuck af med det. Altså, der er sådan nogle crazy warriors i hver eneste game, og det er frustrerende at spille mod. Fordi det er jo ikke skill-based, for fanden. Okay, så græsset kan man holde fast i. Det giver jo ingen mening. Make no sense. Jeg kan ikke bygge. Nå. Hvorfor kan jeg ikke bygge der nu? Altså, jeg forstår ikke det her spil mere. Jeg kan ikke bygge nogle steder. Eller få nogle væg. Lækkert. Jo. 26 i hovedet. Yep, selvfølgelig. Ved du hvad, vi smutter væk. Hvorfor er shotgun så dårlig? 26 i fucking hovedet! Jeg forstår ikke det her spil mere. Altså legit, jeg fatter det ikke. Det frustrerer mig sgu det at spille Fortnite for tiden. Der er mange ting, der synes, der er træls. Og det er ikke bare, fordi jeg bare skal være sådan en brokhoved. Men altså... Det er altid af shotguns, der... Altså, hvorfor er det så lige pludselig, de skal skade 20? Og man ikke kan bygge i træer, og... Aha. Jeg overvejer lige, at han har pum med i stedet for at bruge den som shotgun. For så ved jeg, når jeg rammer, så skal jeg 75. Hvis jeg havde mere end 10 skud, så havde jeg gjort det. Okay, lilla, så kan vi ramme 40 i hovedet. Let's go. Ikke upgrade. What? Hvorfor? Der er ikke noget, der giver mening, synes jeg. Så... Hvorfor er SMG'er, de er så åndssvæt? Altså, det er jo helt vildt. Er det ikke SMG'er, det er åndssvæt? Jo, det er det. Nej, det er bare shotgun så dårligt. Igen, hvorfor rammer han kun 100 der, eller sådan noget? Jeg kan ikke se, hvad jeg ramte, for der var 3 i vejen. Men han kan bare holde bund med SMG, og så vinder han fight, altså... Yep, så kommer der også bare holde bund igen, yep. Jamen ikke... man er så fucking ill. Vi tager et sidste semi-game, fordi altså, jeg er simpelthen frustreret. Altså, så tiltet. Og ja. Og det kommer nok til at være længe egentlig, fordi altså, jeg tror ikke, det går for en uge, tror jeg, for at de kommer til at ændre et eller andet. Mindst, hvis ikke to, fordi de vil til ting eller andet. Og det er bare lang tid, at man ikke rigtig kan spille med shotgun. Og man... Ja. Hvis de bare lader pumpen blive... Så går SMG have været stærk, men så har man mulighed for at one-shot dem lige, når de hopper ind i min box og bare holder i bund. Men det der med, at den... Altså, jeg ved ikke engang, hvad kan en guld striker shotgun... Hvad hedder en striker shotgun? Kan jeg ikke huske, hvad den hedder? Jo. Striker på... Ja, den der. Hvad er maxlængde skade i hovedet? Altså, jeg har også skadet nogensinde det 150, så det er gjort én gang. Altså, tror jeg ikke, jeg har skadet over 100. Og det er ikke meget, når de bare har en SMG med mange skud, der kan bare spray. Men jeg må bare gøre det samme, I guess. Det var en AI. Super. Yep. Så skal det blive skud i! Ah, men altså, hvorfor den ikke... Hvorfor den ikke reload? Hvor... Jeg ikke... Kæft, det tilter mig. Altså, jeg er så tiltet. Wait, de er også her. Okay, så har jeg bare været uheldig, ellers så... Jeg har bare ikke kigget ordentligt til filosofien, eller ikke utænkende. Ja. Igen, altså... Så er der skill-based matchmaking, men hvad har det der med... Altså, det er jo bare fucked, altså... Alle, ikke alle, men... Jeg møder så mange, der er så meget bedre end mig, og jeg forsøger godt at være på deres niveau overhovedet. Jeg ved ikke, om det er wins, de måler, fordi at jeg, som sagt, jeg har en del wins. Men jeg kan jo ikke alt det der. Og det burde spillet også godt kunne mærke, at sådan nogle ting gør min, altså min bruger ikke, så altså... Ja, så hvorfor jeg skal imod det hver game?
Og så samtidig med det, altså så er der i hvert fald 20 af dem, der er i en lobby, hvis ikke mere, det er AI's. Altså hvorfor... Ja. Hvorfor kan det ikke bare være ligesom i gamle dage, hvor man bare putter de første, der queue op i en lobby, og så kommer de mod hinanden. Både dårlige og gode spillere. Altså det er bedre, end at man enten skal møde, man bare vil edit korset på konstant, eller AI's. Altså det er jo enten eller. Og så endelig møder en på cirka mit niveau, så har han det som G, og så bare kan holde i bunden. Wait. Så fik jeg den i sted. Nej, den forsvæ... Wait, what? Det var måske også det, der skete engang i Tiltet. Som ikke er Tiltet, men det er den der store bygning. But why? Det er måske, fordi man ikke kan... Nu hvis jeg dropper den her. Så finder jeg et telt. Og så burde jeg kunne gå og hente dem her, og så har jeg en masse andet game. Til fremtiden. Det er det ved det sidste. Fordi jeg tiller lidt overfor dig i dag, så jeg magter ikke mere. Men... Okay. Så hvis man allerede har en inventory, men så går hen over den anden, så forsvinder den. Det er også slemt, når man hellere vil have sådan en her i grøn eller grå. Okay, hvad sker der lige nu på loot? End at have sådan en der i guld. Ja, eller to af dem. Altså, fedt. Hvorfor er det bare krav over alt? Åh, for fanden, okay. Okay, man kan også godt lave lidt mere lyd, når man bruger den der, synes jeg. Jeg synes, det er lidt voldsomt, at man overhovedet ikke kan høre. Lig. Ja, fedt. Og så dør jeg zonen. Fordi han bare... Det her spil, det er så frustrerende lige nu. Altså, det er helt vildt. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det er, jeg har aldrig været så frustreret over at spille Fortnite. Det er forfærdeligt. Selv... En bot, de sidder bare kan spamme mig, men... Ja. Ah, no, jeg er frustreret, det må jeg indrømme meget. Men jeg fik da prøvet den lidt, og de der... Altså, det skal de have ros for. De er sjove. Dem kan jeg godt lide. Det er anderledes. De kan godt lave en lille lyd, noget mere lyd, når man brugte dem. Altså, man kan nemt snige sig op på en. Sådan, bare komme op i ovenover dem, uden de rigtig er klar over det, fordi den laver også så lidt lyd. Det synes jeg er lidt voldsomt. Ellers så synes jeg, det er meget sjovt. Også det med, at der er lidt flere af dem. Og de virker ikke som Shockwave Launcher på samme måde. Der er en cooldown, og man, ja, og man kan ikke bruge dem alle steder fra og sådan ting, så det virker okay, men ud af det, altså alt andet lige PC, træer, fuck af, SMG, fuck af, shotgun, fuck af, den skal buffes, altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men ja, det er jo simpelthen det for den her video, jeg ved godt, det er ikke lige den mest interessante, men altså sådan er det, når ja, spiller som det er. Så hvis du kunne lide den, så må jeg gerne smide en like trods alt, det var så stor pris på, og så må jeg have en god dag. Bye bye.